Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi smadre den her HTC. Det er en rigtig gammel telefon. Ja. Ikke helt. Og det er hans telefon. Men vi skal flække den på det her asfalt. Nej, ikke asfalt, vi finder ting. Ja. For eksempel deroppe. Nej, der er for meget. Nej, vi holder den bare til det. Ja, vi skal lave et eksperiment. Vi skal se om en HC er bedst. Eller iPhone. Vi har ikke en iPhone. Måske en anden dag, vi laver en iPhone eller Samsung. Så det skal vi nok. Du kan godt flække. Du starter, Jøsen. Men Charles, det er bare klasse. Lad bare fyre den af jorden. Nej, jorden. Charles, det. Nej, det giver... Jo, vi starter med sten, og så tager vi det. Okay. Hvor mange slag har man? 2. Den er allerede på nu. Jeg fik godt lide hånden. Ryk. 3, undskyld. Det må vi ikke. Okay, min tur. Nu må jeg kun slå en gang. Er I klar? Nej, Er I klar? Alle sammen? Ja, Er I klar, YouTube? Wow, det er stærkt, den her telefon. Og nu skal vi prøve noget nyt. Vi skal kaste den 2 gange. Herfra. Bare lidt. Lad os se, om den ryster. Den overlever den. Nu gør vi den lidt højere. Nej, det skal ikke være højere, vi skifter. Den er ikke ødelagt. Den er kun for det der. I læser lidt for højt. Der. Den er ikke ødelagt. YouTube. Så gør vi noget andet. Hvad? Det er at kaste den op, så den lander. Og Denne gang tager vi den lidt højere. Hvad? Denne gang vi tager den lidt højere op. Sådan her. Så gør sådan her. Altså, sådan tryk du lidt. Denne gang tager vi lidt højere. Lad mig lige se. Den er ikke ødelagt. Den er sådan en stærk telefon. Nu er den gået. Prøv at komme. Ja, jeg skal nok vise det. Den er kun ødelagt det her, men der er ikke sket noget med baggrunden. Hvad skal vi nu? Hvad? Nu har vi bare... Skal vi fyre den op her? Ja, kom. Den her gang også, vi fyrer den. Herfra. Nej, vi starter fra de der trapper. Vi starter lidt højt op med dem. Nej, det er ikke højt. Vent, ikke sådan, YouTube. Sådan her, så kan vi. YouTube, nu skal vi gøre det her. Det var helt flækket. Vi har lagt klip sammen. Det behøver vi heller. Elias, du fyrer den. Nej, det er snyd, Elias. Okay, jeg er bange for skærmen går af. Det ligner kært fra din telefon. Men jeg tror, vi skulle flække. Ja, jeg har bare flækket. Jeg har flækket det der. Elias har flækket ridser. Hvad skal vi nu gøre? Kast den på den her. Bare gør det her. Nu skal vi bare ruste den ned. YouTube, fjern. Den kan godt holde skæv. Den var alvorlig. Den er ikke gået i stykker. Jo, han skal til hospitalet. Det var alvorligt. Du sidder på det. Men min var en god rystning, den gider herfra. Så er nu er det min tur. Gik i slip. Puha. Fordi... Oj! What the? Min tur! Den gik lidt. Elias, du må ikke gøre det der. Man må ikke gøre det der. Man skal bare give slip. Kig. Det her, det er nu telefonen. Nu er det tid til at finish it. Fatality. Der er ikke sket det samme. Lad os gå op ad trapperne. Op ad trapperne. Ikke helt op. Jeg er højderskræk. Hvad laver du, kammermand? Kom, hvad du laver? Prøv at tænke lidt det her. Hvad er det for nogle folk, der har gjort det her? Nu skal man kaste den ind i væggen baglæns. Nej, butterfly kan i væggen. 1, 2, 3. Jeg kan bare mærke den, ikke også? Jeg kan bare mærke det. Det kan ikke gå i... Du skal ikke kaste den. Den faldet af. Kom. Ja. Jeg fjerner den. Så kan vi flække resten af telefonen. Så er en chip, hvis du skal forholde den. Så det her, det er ikke en skid? Eller det? Vi har fjernet chip.
Den er også hård. Den kunne... Jeg skal lige prøve det. Kig hvor fanden, man. Og det her. Det der bliver slået på. Vi ses! Vi ses på YouTube med! Husk at like og abonnere. Og mange ting andre. Husk at abonnere og like.